Start! Hej, hvad så, folkens? Vi er lige kommet tilbage efter en lille pause. For helvede. Ja, jeg kunne ikke finde ud af at finde en timer. Det tager en anden. Ej, for helvede. Spild vand ud over mig selv. Hvad nu? Det skulle da bare sådan her, Rasmus. Hvad der? Prøv at kigge. Nej, det var mit tastatur, gør det? Ej, hvad er det? Det er deroppe ved bolden. Prøv at kigge deroppe ved bolden. Vil du være med til et eller andet her? Vi kunne bygge den større. Det er ikke mig, der spiller. Så gør vi det. Kører vi efter mine regler. Ja, undskyld. Fat det. Du kan også have chesterpack på. Ja, så vi skal... Creeperhoved. Ja, så kan I også se... Jeg har aldrig fattet den, så ved I det. Du kan se den her lille sølvting der. Drej lige helt op for den. Ja, sådan der. Fint nok. Tak. Ja, det er også fordi, de kommer fra mit headset af. Ej, så skulle jeg lidt ned. Fordi folk, de kan jo... Er det ikke den vej? Den modsatte, det er... Ja, det er den vej. Det er den vej, hygge med en ven. Lad her, det var min allerførste video. Nej, jeg tror kun, jeg har 9 år nu. Nej, der er kun 8, der abonnerer på mig. Fuck, man. Har du lige set FPS'en? Den er på 1! Du kan se den oppe i højre hjørne. Okay, så ja, tak. Vi ses, folkens. Vi skal lige ind og tjekke.